Psykiatri, psykiatri, det tror jeg godt, at vi er alle sammen. Juhu! Så skal vi fandme til det igen, du. Skal have den fulde neurologiske undersøgelse. Og vi tager den fra en ende af. Slap nu af. Ellers kommer det til at gøre næs. Det er gas! Så, det vigtigste at huske. Det er sprit af. Okay, kedeligt. Uha da. Spørgsmål. Hvor er vi? Egentlig. Hvad? Shhh. Jeg kan forstå en skid af, hvad du siger. Se der. Det er dysseri. Ah, det er sgu da mig. Ha! Okay. Så. Hvor mange fingre ser du her? To. Ja, det gør jeg også. Nå. Hvad fanden gjorde jeg nu af dem? Ja, min vandrende vatpinde. Jo, jo. Nu husker jeg det. Jeg brugte hele pakken på ham før. Ved du, hvor mange der kan sidde op i et næsbord? Nej, nej. 47. Hvad fanden har vi ellers hernede? Okay. Nu skal du se helt stille. Er det her? What? Eller? Er det tørt? Hvad? Forkert, what? Det er en positiv undervejstest. Man skal gå næste tro på pejler. Ja. Okay. Så, okay. Så frem med benene. Nej, de andre ben. Ja, tak. Og så skal du op og stå. Du skal op og stå. Ja. Og så flamingoen. Ja, du skal op på et ben, jo. Ja. Så skal vi... Ja. Og så... Så. Ja, det ser fandme dumt ud. Nå! Gå lige. Gå lige! Nå, så gik hun sgu lige. Juhu! Så skal vi fandme til det igen nu. Så skal jeg have den fulde neurologiske undersøgelse. Fue en ponencia, mera de ponencia, no, ponte y papá.
sikke nogenlunde bare.